Så hvis jeg danser det i morgen. Så rådhuset herovre bagved mig. En af hoppeborgerne. Men energien er god. Jeg har også lige været til freds meditation hernede, hvor mine øjne vibrerede. Så det var en meget stærk energi. Jeg var helt inde i feltet, kan jeg fortælle jer. Meget aligned. Så der er nogen, der holder bryllup her. Og så Ukraine-flag på. Det er, ja, covid-flag eller Ukraine-flag. Det må vi nok se i øjnene lidt tid nu, inden kasernerne starter, inden de bliver pillet ned igen. Men ellers så hører vi dejlig musik og nyder solen. Det her skønne, lune forårsvejr. Det er faktisk rigtig varmt i dag. Så var hunden af menneskets ven, er det ikke rigtigt, Tjau? Det er rigtigt, ja. Men du får altså ikke noget. Selvom du står og kigger så fint. Sig hej, Tjau. Kan du sige hej? Ja. Se, nu har han helt okkuperet mig her. Jeg sætter sig lige op over det, hvor jeg sidder hernede på trappestenen. Nej! Thank you.